Simicons biologiske indikatorer til damp anvendes til mikrobiologisk kontrol og validering af sterilisationsprocessen i en autoklave. De biologiske indikatorer til damp er papirstrips med præparationer af sporer med høj resistens over for damp, pakket i hvide papirsposer. Når du anvender biologiske indikatorer, skal du starte med at tage den lille hvide papirspose ud af den grå foliepose, de opbevares i. Lad papirstripsen med sporerne blive i den hvide papirspose. Dernæst skriver du numre på poserne med en sprit eller kuglepen. Det anbefales at anvende 6 styk biologiske indikatorer til autoklaver med mere end én hylde, eller hvis kassetterne er stablet i mere end et lag per sterilisationscyklus. Anvendelse af 3 indikatorer skal kun ske i særtilfælde og kun ved små sterilisatorer. Når pakkerne har fået et nummer hver, skal de placeres sammen med instrumenterne inde i pakningerne eller kassetterne, samt steder i autoklaven, hvor det er svært for damp og varme at trænge ind. Gerne i kassetter, hvor luft skal udskiftes med damp, i toppen af autoklaven, hvor der er risiko for tør varme, eller i bunden, som kan være koldere. Hvis det bliver nødvendigt at folde indikatoren, skal du sørge for, at papirsiden er på ydersiden. På den måde trænger dampen sikkert igennem. Udfyld herefter rekvisitionen med følgende informationer. A. Sterilisationsmetode samt lotnummer på de anvendte indikatorer. B. Temperatur og effektiv sterilisationstid. C. Navn og adresse. Husk at udfylde på alle gennemslag. D. Telefonnummer, hvor vi kan træffe jer, hvis de indsendte prøver ikke kan godkendes, og mailadresse samt ydernummer eller SSI-kundenummer. E. Dato for kontrol af sterilisationen. F. Angiv prøvenummer, hvis det ønskes. G. Angiv placeringen af indikatorerne i autoklaven i henhold til nummereringen. Når sterilisationen er afsluttet, skal du tage de eksponerede indikatorer ud. Lad den stadig blive i de hvide papirsposer. Når de er tørre, skal de lægges tilbage i den grå foliepose. Når indikatorerne er lagt tilbage i folieposen, lægges de i svarkuverten til SSI Diagnostica sammen med side 1 og side 2 af rekvisitionen. Side 3 er din kopi og skal ikke returneres. Når vi har modtaget prøverne, dyrkes de i vores certificerede laboratorium i 4-7 dage. Hvis prøverne er positive, ringer vi til jer med det samme. Alle får skriftligt svar, uanset om prøverne er positive eller negative. Hvis ingen af de eksponerede indikatorer viser vækst efter opdyrkning, så har sterilisationen været effektiv, og vi sender et certifikat. Hvis der findes vækst af testorganismen, så har sterilisationen ikke været effektiv nok, og kontrollen skal laves om, inden autoklaven må benyttes til sterilisation af instrumenter. Fejl under sterilisationen skyldes ofte afvigelser i temperatur og tid af sterilisationsprogrammet, dårlig dampkvalitet, samt at autoklaven fyldes for meget. Hvis du opdager disse afvigelser, skal du sørge for at rette op på fejlene og kontrollere autoklaven med biologiske indikatorer igen.